Jeg er teknisk chef i A+, og mine primære opgaver det er at sikre, at kvaliteten af det arbejde, vi laver, det er i orden. Så laver jeg audit, og jeg supporterer vores medarbejdere. Jeg sørger for, at vores medarbejdere er uddannet og klædt ordentligt på til de opgaver, de laver. Og så har jeg ansvaret for vores miljøsyn. Så det vil sige, at vi har en lille specialafdeling, der laver de her specielle syn for de offentlige busselskaber. A+ er en verdensomspændende virksomhed. Vi laver forskellige ting inden for certificering og test. Vi har en division, der er meget som laver offshore. Så har vi en automotive division, som er primært bilsyn. Så har vi laboratorier, som laver test og certificering. Og så har vi en afdeling, der hedder IDIADA, som laver crash tests, blandt andet for bilindustrien. Vi laver bilsyn i Danmark, fordi at vi skal have nogle sikre biler på vejene. Vi får fjernet de biler, der er usikre at køre i, og det er også godt for miljøet. Man får tjekket luftforureningen på bilerne, så vi får de mest forurenede biler væk. Altså, vi syner i A+ ca. 500.000 køretøjer om året, og vi syner ca. 30% af personbilerne i Danmark, og vi syner ca. 60% af de tunge køretøjer i Danmark. Noget, som vi kalder miljøsyn. Og miljøsyn det er noget, vi laver for det offentlige. Busruter i Danmark de bliver udliciteret fra staten, men det er private, der kører busserne. Og for at de her busser ikke skal forurene mere end allerhøjst nødvendigt, så er der nogle særligt skarpe krav til de biler. Og der laver vi det, der hedder PEMS-målinger, altså kørende tests, hvor vi måler NOx og partikeludslip på dem. Vi bruger Alikit, fordi at vi har nogle meget unikke krav til vores udstyr. Vi skal bruge nogle helt særlige kalibreringsgasser, og det er super vigtigt for os, at vi kan stole på de gasser, vi får leveret, og at der er forsyningssikkerhed, at vi kan få dem. For kan vi ikke kalibrere vores måleudstyr, jamen så kan vi ikke stole på de målinger, vi laver, og så kan vi ikke udføre vores arbejde.